Tilsyneladende er Michael Søndergaard en rigtig nedriver. Han er stor. Han er stærk. Han har rygmærke. Men der mangler alligevel en hel del, før han er klædt på til for alvor at gøre skade på nedslidte bygninger. Man kan sige, at den her film den handler om mode for nedrivere, eller sagt lidt mere kedeligt, personlige værnemidler. Det er altså sådan noget tøse noget, det er jeg sgu aldrig haft brug for. Det kan godt være en meget god idé alligevel at tjekke de der værnemidler ud. Så slipper du også for blod i ansigtet. Her kommer de 7 vigtigste ting, du skal tænke på, når du klæder dig på for at rive huset ned. Tilbage til vores rigtige nedriver. Vi starter i jordhøjde, skoene. Sikkerhedssko er forstærket overalt. Forneden. Og for oven. Det er de færreste nedriver, der går op i buksemode. Men lige når du arbejder med motor og kædesav, er der ingen vej udenom at få et par skærebukser. Så undgår du også det der med at tørre blod af ansigtet, når uheldet er ude. Faldsikring er næste trin og et krav, når du arbejder i højden. Når du ikke kan sikre dig på andre måder mod at falde ned, er det den, der skal redde dit liv, hvis du styrter ned. Du får det udleveret i en plomberet kasse, og det indeholder alt, hvad du behøver. Det er vigtigt, at du monterer det korrekt. Tjek det med en, der har prøvet det før. Det allervigtigste er, at du fastgør faldsikringen i noget solidt. Brug god tid på at finde en solid mur, bærende stålbjælke eller bærende bygningsdele. En mand på 80 kilo trækker 800 kilo, når han falder. Det svarer nogenlunde til konens Fiat Punto. Når du fastgør faldsikringen, skal du også tænke over, hvordan du kommer ned, hvis uheldet er ude og du hænger og dingler. Kan du hives ind på stilladset, eller kan kollegaerne trække dig ind gennem et vindue? Når en kollega først er reddet, er det uhyre vigtigt, at du ikke frigør ham fra selen med det samme. Det vil få affaldsstofferne, som er ophobet i kroppen, til at frigøres, og måske give en blodprop i hjernen og hjerte. Lad ham ligge et godt stykke tid, inden du frigør ham. I en hverdag med ting, der falder ned om ørerne på en, er der ingen vej udenom hjelmen. En af de aller vigtigste ting for en nedriver. Selvom den af og til kan være varm at have på om sommeren, er den uden tvivl besværet værd. Sådan ser en hjelm ud, når den har reddet en kollegas liv. Det kan selvfølgelig også være, at kollegaen ikke var død, men kun lam og kørestolsbruger. Så husk hjelmen altid. Åndedrætsværn sikrer dig mod støv i lungerne og farlige kemikalier. Kaffefiltret er til det lette støv. En halvmaske. Og et såkaldt turboåndedrætsværn, når du arbejder med farlige stoffer og kemikalier. Det er vigtigt, at du vælger det åndedrætsværn, der passer til opgaven. Tjek med en, der ved det. Og så er vi nået til ørerne, eller rettere, høreværn. Nedriver går i forbavsende meget støj. Alt støj over 85 dB kan give dig høreskade. For eksempel når man skærer med vinkelsliber, eller hamrer på metal. Selvom det er i ganske kort tid, kan det sagtens give tinnitus. Det er sådan en høj irriterende lyd, som er der konstant. Hele tiden, også når du sover og ser film om rigtige nedrivere. Så husk dit høreværn, også når det bare er for et ganske kort stykke arbejde. Så undgår du hyletonen. Hvis du vil sikre dig ekstra, er det en god idé at bruge ørepropper under alle omstændigheder. Ørerne er vi nu nået til øjnene og sikkerhedsbrillerne. Sikkerhedsbriller skal du for eksempel bruge, når du skærer med vinkelsliber, er i andre skærearbejder, hvor du kan få noget i øjnene.
Mere end en kollega har været en tur omkring øjenlægen, hvor hovedet sidder fastspændt, og den metal- eller betonsplint, man har fået i øjet, borer os ud med et kirurgisk bor. Ikke sjovt. Husk nedriverens 7 vigtigste punkter. Sikkerhedssko. Skærebukser og visir for ansigtet, når du arbejder med kædesav. Balsikring. Hjelm. Åndedrætsværn. Høreværn. Sikkerhedsbriller. Rigtige nedriver passer godt på sig selv. Det kan spare dig for en del. Et tomt plejehjem på Jagtvej i København. Inden længe er kæmpebygningen forvandlet til en arbejdsplads for nedrivere, og så lurer farerne overalt. Du kan nemt falde 10 meter ned og blive dræbt på stedet. Byggeaffald falder ned om ørerne på dig. Du risikerer rygskader for livet. Og at få stærk strøm igennem dig. Og som om det ikke er nok, risikerer du også at få en skov i hovedet. En nedriver lever et liv fyldt med risiko for at komme alvorligt til skade, og det er op til dig selv at passe på. Men heldigvis får du hjælp til at undgå de værste ulykker. Dem, der skal sørge for sikkerheden, når nedriverne for alvor rykker ind på plejehjemmet på Jagtvej, er formand Søren Lund og entrepriseleder Dennis Voldsted Lund. Det er dem, der går plejehjemmet igennem og risikovurderer nedrivningsopgaven. Og som tjekliste bruger de den her folder. Første farlige sted er gården på plejehjemmet. Her skal alt ryddes væk. Betondæk, fliser, planter, en hel etage. Så skal vi have kontrolleret det her maling, om der er bly i det. Alt, hvad der kan gøres for at undgå farlige situationer, skrives ind i hæftet, og Dennis krydser af på lange lister. Vi piller hul på to, så vi kan få alt det jord ud over. Badeværelserne på de gamle værelser skal smides ud. Jamen her, der brækker vi toilettet ud af væggen. Så Søren og Dennis krydser af, at der kommer tunge løft. Så der er tunge løft, det er relevant. Og sørger for tekniske hjælpemidler som trillebør, trækvogn og eldreven bobcat, så rygskader undgås. Altanerne skal hives ned, og det kan gå hen og blive farligt. Men der skal vi også have afspærret hele området hernede foran. Der skal spæres af under altanerne, så byggeaffald ikke falder ned på fodgængerne. Mange nedrivere har prøvet at få stød og stærkstrøm igennem sig, og det kan give skader for livet og i værste fald medføre døden. Der er i hvert fald strøm i den. Så vi skal arbejde med forsyningsledninger, det skal vi, det er relevant. Så det bliver også krydset af. Og vi skal have en fagmand til at afbryde. Hele plejehjemmet gås omhyggeligt igennem. Det kan redde liv og sikre arbejdspladsen gennem en grundig risikovurdering. Ved elevatorerne er der tunge løft. Altanerne skal sikres med afstivning. Der skal afspæres ud til gården. Der skal tjekkes for farlige stoffer i fugerne mellem klinkerne. Der skal sættes skilte op til trappeopgangene. Der skal tjekkes, at gulvet kan bære tunge maskiner. Så det er denne folder, der gør det sikrere at gå på arbejde som nedriver. Hvis du ikke selv får læst hele risikovurderingen og har spørgsmål, så henvend dig til formanden. Risikovurderingen ligger på din arbejdsplads. Brug den og din sunde fornuft og undgå ulykker. Et luksushotel på Amager. Det ligner ikke ligefrem en byggeplads, for rigtige nedrivere tager hensyn til omgivelserne og kan arbejde i det skjulte. Per Kruse er en af de ældste nedrivere hos J. Jensen, og sammen med sin søn Sagi og jævnaldrende Sebastian skal de fjerne en elevator. Vi skal have skåret hul i det her metal, så vi kan komme ind til betonen bagefter. Ja, yes, sure. Selvfølgelig jeres værnemidler, skærehandsker, briller.
Masker. Er der noget andet? Høreværn selvfølgelig. Så skal vi først holde. Og så vi kan komme ind til beton. Da Per Kruse startede som nedriver for mange år siden, var en instruktion som denne her meget sjælden. Man anede jo ikke, hvad man kom ud til. Man fik et koben i hånden, og så skulle du nærmest selv finde ud af det. Der var ikke nogen instruktion, hverken i sikkerhed eller i hvordan du skulle gøre, så du må ligesom selv finde ud af, hvordan river jeg det ned. I dag er instruktion og oplæring en helt naturlig del af arbejdet som nedriver. Søren, her skal vi have skåret vandrør. Vi skal have skåret dem skråt, så de ikke klemmer. Og husk, høreværn og briller. En instruktion er det, vi lige har gjort her, så vi er sikre på, at tingene er i orden, fordi instruktion er en forklaring, så vi alle sammen forstår det. Og vi gør det mest på pladsen, så man kan have tingene, så man kan se, hvad det er for nogle ting, vi har med at gøre. Fordi i skuret er det ikke altid, man forstår det. Dem, der skal igennem alle instruktionerne, er en af de aller yngste hos J. Jensen, Sagi, på 18 år. Og arbejdet som nedriver har overrasket ham lidt. Jamen, jeg troede bare, at vi skulle ind i et hus og så smaske en masse væk ned i min mukker og bare gå amok og slå os løs. Men sådan er det overhovedet ikke. Nogle gange er det nogle svære opgaver, man kommer ud for, og nogle gange bliver man selvfølgelig nødt til at spørge til råds. Den gamle eller nogle andre på arbejdspladsen, nogle af mine kollegaer, om hvordan vi løser den opgave. Fordi det ikke er altid så nemt, som jeg tror. Som nedriver skal du konstant være klar til at modtage instruktion. Det sker hver gang, du skal i gang med en ny opgave for første gang. Ja, gutte, nu skal vi jo i gang med at banke det der beton, ikke? Altså, dengang den gamle, han var ung, du ved, jeg ved godt, det er en fortæsket historie, men der havde vi jo ikke sådan nogle maskiner, som vi har i dag. Der var det altså med en mukkert og en eller anden gammeldags hammer. Ja, det er okay, I griner. Men nu har vi det, i dag jo topmoderne maskine her, Hilti med AVR, som sparer os for en masse vibrationer. Men for at være helt på den sikre side, så bruger vi sådan et par vibrationshandsker, der tager op til 80% af vibrationerne. Så dem skal I bruge hver eneste gang, I banker med en hammer. Og I skiftes selvfølgelig til at hammer, ikke? Sådan, så den ene hammer i 10 minutter, og så bytter I over. Ikke? Ja. Fordi man bliver temmelig træt i armen her at stå med den her. Det er ikke kun de aller yngste medarbejdere, der modtager instruktion. Du lærer hele livet. Nogle af de mest erfarne medarbejdere hos Jørgen Jensen både giver og modtager instruktion. Nedriveruddannelsen giver både unge og gamle mulighed for at få papir på, at de er dygtige nedrivere, og at de har en uddannelse. Men det er stadigvæk her på arbejdspladsen, at du får værdifuld viden fra dine yngre og ældre kollegaer. Jeg har været ved Jørgen Jensen i 17,5 år. Jeg er en af dem, der har været der i længst tid. Og instruktioner er noget, vi bruger til hverdag, og jeg lærer jo en masse ting. Og jeg har lige fået nedriveruddannelsen, og jeg er helt vildt stolt af at være rigtig nedriver. At være nedriver kræver, at du konstant er villig til at lære nyt, for det er ikke altid helt enkelt. Man får altid at vide, hvordan og hvorledes, hvad vi skal bruge af værktøj, hvad vi skal bruge af værnemidler, sådan så vi selvfølgelig ikke kommer til skade eller ikke kommer til at skabe nogle problemer på arbejdspladsen. En central person hos nedriverne er sikkerhedsrepræsentanten, også kaldet arbejdsmiljørepræsentanten. Det er ham, der samler en masse viden og sørger for, at sikkerhed og arbejdsmiljø kan læres videre til andre. Jeg er også sikkerhedsrepræsentant for nedriverne, og hvis der er problemer med sikkerhed eller arbejdsmiljø, så kan I altid komme til mig, så skal jeg nok sørge for, at det kommer de rigtige steder hen, så vi kan få styr på tingene. Det fede ved at være nedriver, det er, at man hele tiden kommer ud og prøver noget nyt. Jo. Vi kommer ikke til at gå det samme sted hele tiden. Det er også nok derfor, jeg bliver i den her branche, fordi at, jeg vil gerne ud og møde nye mennesker og komme ud for nogle nye opgaver. Det synes jeg er spændende. I rigtige instruktionsfilm for rigtige nedriver skal man altid vise eksemplariske arbejdspladser. Men af og til kikser det for filmholdet. Det første jeg gør her om morgenen, det er at gå adgangsvejen igennem, sådan så alle adgangsvejene er frie.
Du kan jo se her, så ser det jo forfærdeligt ud. Hey! Er det okay? Adgangsvejene skal være ryddelige hele dagen. Det kan være dig selv eller din kollega, der glemmer værktøj og er skyld i en faldulykke. Sådan ser en ryddelig arbejdsplads ud. Og sådan. En stor del af vores arbejde foregår på stillads, så derfor er det utrolig vigtigt, at det er uddannet stilladsfolk, som har bygget det. Der skal jo ikke meget til, og vores liv afhænger jo ligesom af, at tingene er i orden. Der kan du bare se, der er jo ikke meget, der skal til, for at det hele styrter sammen. Stilladser, der falder sammen, kan være dødsfælder. Så tjek selv, om det stillads, du arbejder på, er i orden og godkendt. Det er ikke svært. På alle godkendte stilladser skal der være et grønt skilt, som fortæller, hvornår det er stillet op. Det skal være underskrevet, der skal være en dato, det skal kunne fortælle, hvor mange kilo den kan bære per kvadratmeter. Hvis det ikke er der, så ser det sådan her ud. Der er ikke så meget fejl af. Stillads må ikke benyttes. På samme plads som Farouk arbejder Kasper Bøje. Han tjekker også dagligt, at byggepladsen er ordentligt indrettet. Det, der er vigtigt, når vi indretter byggeplads, og også adgangsvej til Skurby, er, at det er stabilt, at det er bygget ordentligt op. Det, der er i det, det er, at en fodlist skal være i 15 cm højde, knælisten i 50, og den anden heroppe i håndlisten, den skal være i en meters højde. Når det er sikret, og det står stabilt, så har vi en sikker plads og en sikker adgang til vores Skurby. Men det nytter jo ikke meget, hvis det er så mørkt som her. En del af en fornuftig byggepladsindretning er også, at der er opsat arbejdslys, så man kan se, hvad det er, man laver. Det, der er vigtigt at huske på, det er, at det er vores byggeplads. Det er os, der sørger for, at der er lys nok på vores arbejdsområde. Er der ikke det, skal vi ud og have fat i elektrikeren. Vi skal selv sørge for lyset herinde, men det er elektrikeren, der sørger for, at der er strøm herind til. Og så stopper vi lige filmen, for du skal kende til to slags lys. Det er det lys, som er kraftigt arbejdslys, 100 lux. Det betyder, at der skal være masser af lamper, så du tydeligt ser, hvad du arbejder med. Og orienteringslys, som er 50 lux, som skal være på steder, hvor du opholder dig, men ikke arbejder, f.eks. lange gange. Udover store nedrivninger har vi også tit trange lokaler, vi kommer ud for. Trange lokaler, det kan være sådan noget som klokketårn. Det kan være skakvægge. Vi skal ind igennem nogle små rum og lokaler. Men for det meste kommer vi også ud for, der er en hel masse krybkælder, især når vi river ned, og vi skal have faldstammerne med. Det her skal vi specielt sørge for, at vi har vores nødudstyr parat. Vi skal holde øje med, om der er de fornødne nødgange, og vi skal altid være to med på arbejde. Grunden til, at vi skal være to, er, at du kan få et ildbefindende dernede. Der skal altid være en op fra toppen af hullet, som kan holde øje med den, der arbejder dernede. Og efter en klog nedriver, gik det galt for filmholdet igen. For det her er langt fra en ordentlig afspærring. Både du og byggeaffald kan nemt falde en etage ned. Sådan her ser en ordentlig afspærring ud. Og så en lille historie fra en rigtig verden. Der har været eksempler på, at et koben ved et uheld er faldet flere etager ned gennem et faldstammehul, så de skal altid dækkes af. Når du river bygninger ned, er det også vigtigt at have ordentlig afstivning eller understøtning. Det kan være kompliceret som her, så det arbejde skal overlades til eksperter. Byggepladsindretningen er en vigtig del af arbejdet som nedriver. Det skal være så sikkert at gå på arbejde, at du trygt kan tage både dit barn og din mor med. Forestil dig en rigtig, rigtig dårlig dag på jobbet. Sådan en havde René Ebstrup for et par år siden. Han skulle tage en elinstallation ned og gjorde præcis, som han skulle. Jamen, der skete det, at vi skulle fjerne nogle kabler i en bygning, og så var der et hovedkabel, som vi ikke kunne måle på grund af, at det var for isoleret, altså til vores strømmåler. Og så ringer jeg til byggeledelsen og siger, jeg ikke er så tryg ved kablet, fordi jeg ikke kan se, om der er strøm på. Og han garanterer mig, at der ikke er noget strøm på de kabler der.
Og så spørger jeg min marker, om han har lyst til at klippe i det der. Men han vil hellere gå hjem, end han vil klippe i dem jo. Og så ringer jeg til ham en gang til, og så siger jeg, men der er ikke rigtig nogen af os, der har lyst til at klippe i det kabel der. Og så bliver han så sur. Og så siger han, at det er det, vi er bestilt til, og de kabler skal ud af bygningen. Og så gad jeg sådan set ikke at høre på ham mere. Og så stod jeg med et koben i hånden, og så satte jeg det i kablet. Men det viser, at der var en god grund til at spørge. Vi har fået stuntmand Lasse Spang Olsen til at rekonstruere ulykken. René endte med at ryge flere meter bagud, som Lasse gør i rekonstruktionen, men faktisk var det ikke præcis sådan, det skete. René hamrede sit koben ned i kablet, der gik op til elskabet. Kun fordi han havde den ene hånd i lommen, blev han ikke slået ihjel. Havde han haft begge hænder på, havde han fået over 60 ampere igennem sig og havde været dræbt på stedet. Det gik så stærkt jo, så jeg kan bare huske, lige pludselig lå jeg ude på trappen, og så jeg kunne ikke rigtig mærke halvdelen af min krop der, ikke? Så blev der taget kontakt til vores sikkerhedsrepræsentant og til folk, der nu skulle have kontakt til. Jeg var mere interesseret i at få fat i ham, byggelederen. Jo. René fik aldrig fat i byggelederen fra det firma, J. Jensen samarbejdede med på opgaven. Til gengæld har alle hos J. Jensen mulighed for at tjekke, om der er strøm på kablerne med nye, effektive strømsøgere. Brug dem og undgå ulykker som Renés. Det er en ret enkel ting og nedriverens vigtigste redskab, der er skyld i mange uheld. Kobenet. Kobenet er et vigtigt værktøj, men altså, som alt andet værktøj, så skal du også passe på det, ikke? Det sætter ikke nogen begrænsning overhovedet. Du kan jo simpelthen, ja, lige meget hvad, så kan du komme til skade med kobenet. Det er nok mest klemmeulykker, ikke? Hvor du får fingrene i klemme. Så kan du også godt få det i hovedet, hvis du står med det over hovedet. Og samtidig med, så er der jo også nogen, der godt kan finde på at slå på et koben med en hammer. Og det er jo stål mod stål, så det splinter jo. Og det er altså farligt. Det er ikke altid dig selv, der kan styre, hvad der sker. For eksempel sker der ofte faldulykker, fordi ledninger, kabler eller byggeaffald ligger og flyder, og kollegaerne falder over det. Det her er bare nogle af de ulykker, som er typiske for en nedriver, og de er rekonstrueret, fordi kollegaerne har fortalt om det. Så fortæl om selv små ulykker og uheld, og ikke mindst ulykker, der har været lige ved at ske. Vi kan alle lære af hinandens erfaringer og gøre arbejdspladsen endnu sikrere. Dine erfaringer gør os alle klogere, så vi undgår ulykker i fremtiden. Din erfaring er vigtig. Her er en rigtig nedriver i gang med dagens arbejde, at fjerne et uhyre farligt stof. Som nedriver kan du blive udsat for farlige stoffer, du hverken kan se eller lugte. Stofferne kan være gemt bag klinker, omkring vinduer, i gulve, i loftet, i malingen, stort set overalt, hvor du arbejder med nedrivning. De giftige stoffer kan give dig en langsom og pinefuld død, hvis du ikke passer på. Så se godt efter i denne film, hvor du vil få tip til, hvor du finder de farlige stoffer. Har du den mindste mistanke om, at der er farlige stoffer, så stop, spær af, spørg. Hans stilling er ekspert i at fjerne et af de giftigste stoffer i verden, PCB. Og når du arbejder med så farlige stoffer, overlades intet til tilfældighederne. Du skal igennem en sluse før og efter du tager dragten på, så du selv og kollegaerne ikke bliver forgiftet. PCB er så farligt, fordi det afgiver giftige gasser, du hverken kan se eller lugte. Det er typisk i huse bygget før 1986. I denne bygning fandt de det i furerne i betongulvet, i malingen
og meget typisk i de bløde furer omkring vinduerne. Gasserne frigives i alvorlig grad, når du fjerner furerne eller malingen, og du skal virkelig være opmærksom på selv det mindste. Så har vi et lille eksempel på, at selv et lille område som dette, det skal også renses af. Og det er samme fremgangsmåde. Vi laver en sluse rundt om, og så generer det inde bag den. Du arbejder altid i team 2 og 2, så hvis der skulle ske noget med åndedrætsværnet, er der altid en kollega klar til at hjælpe. Store anlæg sørger for at rense luften inden for PCB-området og skabe undertryk, så PCB'en ikke siver ud gennem sluserne. PCB kan gemme sig overalt, så er du i tvivl. Stop. Spær af. Spørg. Efter PCB er asbest et af de allerfarligste stoffer, du kan arbejde med. Nick Strø arbejder dagligt med at fjerne asbest, og det findes virkelig også overalt. Hvad er asbest loftplader? Asbest i brandmure, brandkarme, asbest i gamle rør, lige i strækninger og i bøjninger, asbest i gulv, vinyl og klæber, gamle ventilationskanaler, som er lavet af eternit med asbestfiber i, asbest i vægge. Mange bygningsarbejdere er døde af asbestose gennem tiden. En smertefuld lungesygdom, som slår dig langsomt ihjel. Men du kan også få lungehindekræft, og det kan vare mellem 20 til 30 år, før det bryder ud. Udover asbest og PCB møder du som nedriver en række andre farlige stoffer. For eksempel bly, der findes i maling og som ophobes i kroppen og som kan give dig nerveskader, blodmangel og ødelægge nyrerne. Der er også andre og mindre farlige stoffer, som skal håndteres med respekt, for eksempel skimmelsvamp og kanyler. J. Jensen har et specialteam, som kommer og tager stofferne, altså fjerner dem. J. Jensen har specialindrettet miljøvogne til nedrivere, der arbejder med de farlige stoffer. Alt farligt affald skal frasorteres og behandles separat og puttes i en aflåst container. Er du i tvivl? Stop. Spær af. Spørg. For det er kun specialuddannet personale, der kan fjerne de farlige stoffer. Det er nedriveren, der er i centrum hos J. Jensen. Men det er lidt svært at klare arbejdet uden maskiner, og der er nogen at vælge imellem. Det er maskinerne, der tager det hårde arbejde og sørger for, at du ikke bliver slidt ned før tid. Men maskinerne er ikke altid en ven, du kan stole på. Jakob Andersen kører en af de helt store maskiner hos J. Jensen, og sådan her ser det ud oppe i kabinen. Om udsyn, det er ikke særlig godt. Det er det desværre, ikke? Et gitter og store sidestolper giver mange blinde vinkler, så det gælder om at holde afstand. Selvfølgelig har jeg ikke folk tæt gående inde ved førerhuset, foran og slet ikke ude på siden, fordi der har jeg faktisk ikke noget udsyn. Og jamen, står der en derude, jeg ser ham, ikke? De nedrivere, der lever livet farligst, er de såkaldte håndmænd. Dem, der går tæt på maskinen og tager alle små ting. Så håndmændene får altid en særlig instruktion, og det kræver tilvænning at arbejde tæt på maskinen. Hvis folk skal i kontakt med mig, mens jeg kører i maskinen, så er det vigtigt, at de går venstre om maskinen, så jeg kan se dem for armen og har det bedste udsyn. Og så de selvfølgelig ikke går lige op af maskinens bånd, så de holder en afstand. De kan jo ikke vide, om jeg begynder at bakke eller noget. Det er jo livsfejl, der kommer for tæt på, og det står også på vores maskiner. Så. Det er ikke kun de allerstørste maskiner, hvor man skal være særlig opmærksom på blinde vinkler. Også minigraver, bobcats, lifter og teleskoplæsere er der god grund til at passe særligt på. Der er en klar hovedregel, når du arbejder i nærheden af de store maskiner. Man skal snakke sammen, inden man begynder at arbejde, om hvor man har hinanden henne, og lave nogle klare håndtegn til hinanden, om stop eller lidt mere, eller køre lidt væk. Og sådan, hele tiden have øjenkontakt med dem, så man forstår hinanden. En del nedriver kører tit de mindre maskiner, som motortrillebør. Her skal du sørge for at sætte dig grundigt ind i, hvordan maskinen fungerer. Det er også meget vigtigt, at du tjekker underlaget, du kører på. Kan det bære den tons tunge maskine? Du kan ikke bare stole på tegningerne. Jack Bondo havde omhyggeligt tjekket tegningerne, da han for et par år siden var ved at rive en bygning ned. Så kører jeg op på et dæk og skriver de sidste væg ned, og så trykker jeg igennem gulvet.
Kun fordi maskinen faldt usædvanligt heldigt, slap Jack med livet i behold. Altså, jeg var lidt rystet bagefter, men da I med den røg ned på højre side, så havde jeg jo døren fri sådan set, og mest af maskinen, som kunne tage fra. Det bliver mere og mere almindeligt at sende små robotter ind og klare det rigtig hårde arbejde, så du undgår nedslidning. Så de er en af nedrivernes helt gode venner. Alligevel en, der skal behandles med respekt, så hold afstand. Du kan også komme til skade på de små håndværktøjer, der kører på el, så alt værktøj bliver jævnligt tjekket på værkstedet. Jeg står efter at se elværktøjet, fordi der kan være løse forbindelser i, og folk kan få stød. Elværktøj skal efterses mindst hver 6. måned. Hos J. Jensen er håndværktøjet mærket med en strips i forskellige farver, så du kan se, hvornår maskinen er efterset. Vi tjekker ledningen, og for at se, om der er nogle huller i, og så ser vi, om det gnister ud af apparatet også, når vi prøver det. Og hvis det ikke gør det, så får det en rød strip på. Når elmaskinerne er tjekket igennem, får de en farvet strip på. Den er enten grøn, gul, rød eller blå. Tjek, om din maskine har den rigtige farve for den måned, du arbejder i. Næst efter mennesket er maskinen den vigtigste kollega. Så respekt for maskinerne, de er din bedste hjælp, men også en af de farligste venner, man kan have, hvis du ikke passer på. Og så er det selvfølgelig utrolig vigtigt, at man holder en god sikkerhedsafstand til de store maskiner. Hej, jeg hedder Jon og kommer fra Island. Jeg har arbejdet hos J. Jensen siden 2004. Jeg kunne godt tænke mig at fortælle jer, hvad det kræver at være en rigtig nedriver. Det handler om at få nogle store bygninger ned og ligge. Smadre nogle ting. Det er et voldsomt arbejde. Du skal kunne tage fra, og du skal kunne tage hensyn. Der er ikke altid fedt at være nabo til nedrivning. Der larmer, der støver, og vi skal tage hensyn til omgivelserne. Her har vi for eksempel bygget en afskærmning til beboerne, og her har vi dækket af deres ting. Vi skal tale pænt og ordentligt til naboerne. Det bøvler med nedrivningen, men de skal have den opfattelse, at de har fået den bedste nedriver til jobbet. Det er ikke kun mennesker, som vi skal beskytte, når vi river ned. Nogle gange skal vi for eksempel bygge noget så underligt som padsikring, så frøer og andre dyr ikke bliver mast. Her har vi for eksempel et hegn, som vi har bygget rundt om træet til at beskytte det. Vi går tæt sammen på pladserne. Det er det vigtigt med en god omgangston. Det hjælper jo ikke noget at stille sig op med armen over kryds og love andre røvfuld. Det kommer man ikke langt med. Vi passer på hinanden. Hvis jeg ser for eksempel noget, hvor sikkerheden ikke bliver overholdt, så plejer et vanligt skulderklap at være nok. Vi nedriver, vi er tit store og stærke. Vi tykker kampsport, og vi løfter vægte. Men på arbejde må vi ikke løfte noget tungt. Det har vi maskiner til, og så kan vi også yderligt mere til træning. Det er fantastisk at være nedriver, men også hårdt. Det gælder om at passe på hinanden og naboerne til nedrivningen. En rigtig nedriver viser hensyn.